Nu gælder det så påvisningen af H2, altså brintmolekylet, og O2, oxygenmolekylet. I den her nu skulle vi gerne have rent brint, og i den her, der har vi delvis rent brint. Den er halvt fyldt med vand og halvt fyldt med O2. Måden vi påviser brint på, er med, at vi tager en pind. Simpelthen bare en pind. Og så tænder jeg ild til den. Og jeg holder pinden nede. Og så tager jeg den her op nu. Og det heri har jeg verdens letteste grundstof. Grundstof nummer 1, der vejer 1 unit. Det vil sige, at der er 2 af dem, så I vejer 2. Og nu fjerner den, og nu skal vi gerne kunne høre et puff. Fordi det, der sker, det er, at brint er meget eksplosivt, og der sker en eksplosion. Hørte I det? Yay! Den der puff der, det var en eksplosion, og det er påvisningen af H2. Nu skal vi påvise O2, oxygenen. Jeg puster min pind ud. Jeg vender den her om. Heri nu har jeg nogle O2-molekyler. Og I ved, at der skal molekyler ild til, at det brænder. Nu skal vi se, om vi kan få den til at flamme. Ja, se, den brænder lidt op. Den gik i hvert fald ikke ud. Så nu har vi påvist O2. Både den her nu har lidt vand på siden, og den anden har lidt vand på siden. Men sådan er det jo, når noget bliver forbrændt, eller brænder, så dannes der vand. Tak for nu. Hej.